opgave. For at starte ud med opgaven, jamen, så vil jeg gerne forklare begrebet energi, da det er et meget omfattende begreb i forhold til simulation. Og energi er en fysisk størrelse, det vil altså sige evnen til at varme noget op eller udføre et bestemt arbejde. Og hvis vi tager udgangspunkt i et eksempel, jamen, så kan vi tage stoffet som en isklump, og hermed der kan vi altså ændre fasen, det vil altså sige, at det enten kan smelte eller fordampe, og man kan ændre temperaturen eller fasen. Herefter så har vi også et begreb inden for energi, som hedder energibevarelse. Og når vi ved, at den samlede energi i det isolerede system er konstant, jamen så kan energi altså ikke opstå eller forsvinde af sig selv, men man kan i mange tilfælde omdanne energi til en anden energiform, men blot hvor den samlede energi altid er bevaret. Så konkret sagt, så kan man sige, at når en energiform bliver mindre, jamen så bliver en anden energiform tilsvarende større. Dermed mistes intet energi, men den omdannes blot, altså kaldet energibevarelse. En anden energiform, der tales om, jamen det er potentiel energi, også kaldet beliggenhedsenergi. Og potentiel energi, det er den energiform, som et legeme kan have i kraft af sin position. Det vil altså sige, at legemet har potentiel energi, hvis det befinder sig i en højde over jordens overflade. Den potentielle energi af et legeme er bestemt som produktet af legemets masse, legemets højde over jordoverfladen og til sidst tyngdeaccelerationen. Og det har altså påvist ved den givne formel, som der står på slidet. Så altså, jo højere et legeme befinder sig over jordoverfladen, det større bliver legemets potentielle energi. Den potentielle energi af et legeme bliver så også større, jo større massen af legemet er. Hvis det skal uddybes nærmere, jamen så kræver det energi at løfte et legeme opad. Og den energi, den lagres i legemet i form af potentiel energi. Legemet har altså den her potentielle energi, så længe det befinder sig i samme højde over jorden. Så den potentielle energi frigives altså, hvis legemet slippes, så det falder mod jorden, altså mod tyngdekraften. Når legemet falder, jamen så aftager legemets højde over jorden, og det bliver den potentielle energi altså mindre og omdannes til kinetisk energi. Dette fører os videre til den anden energiform, vi skal komme ind på, som er kinetisk energi, også kaldet bevægelsesenergi. Og ja, det kræver energi at løfte et legeme opad, så kinetisk energi er den energi, et legeme har, fordi det bevæger sig. Størrelsen af den kinetiske energi afhænger som nævnt af legemets masse og kvadratet på legemets hastighed. Hvis vi skal tage det eksempel, jamen så en bil, der kører hurtigt, har altså mere kinetisk energi end en tilsvarende bil, der kører langsomt. Samtidig har en tung lastbil mere kinetisk energi end en let personbil, hvis den kører med samme hastighed. Så hvis dette uddybes nærmere, jamen så et legeme, som ikke påvirkes af nogle ydre kræfter, der kan bremse eller accelerere det, vil fortsætte med at bevæge sig med samme konstante hastighed. Så når legemets hastighed er konstant, er legemets kinetiske energi dermed også konstant. I det den kinetiske energi kun afhænger af legemets masse, der er fast, og kvadratet på legemets hastighed. Og mekanisk energi opererer i et lukket system, hvor der kun virker konservative kræfter, såsom f.eks. tyngdekraften, som er udelukkende den eneste luftmodstand. Og så har jeg henholdsvis opgivet de to formler for mekanisk energi. Til sidst så har vi selve simulationsopgaven, og her så vil vi ved hjælp af pendul vise, hvordan potentiel energi kan omdannes til kinetisk energi, og igen omdannes til potentiel energi ved hjælp af tyngdekraften, og undersøge, hvordan pendulets svingningstid påvirkes af forskellige variabler. Og vi har så en illustration her, og vi ved, at en svingning er, når loddet svinger fra den ene yderstilling til den anden og tilbage igen, og den tid, det tager fra pendulet at udføre en svingning, det er altså svingningstiden. Og loddet fra lodret til ene yderstilling og tilbage til hvilestilling kaldes amplituden, som angiver, hvor meget en svingning svinger fra hvilestilling. Og vi ved i hvert fald, at maksimumstedet, det er så de to yderstillinger, der er pendulet højst potentiel energi og ingen kinetisk. Lige snart loddet er her, så ligger den potentielle energi lige 0, og dermed så er den kinetiske energi allerhøjst. Og så ved vi, at pendulet svinger mod tyngdekraften, og den potentielle energi falder og omdannes til kinetisk energi. Det vil fortsætte, hvis pendulet ikke stoppes eller udsættes for modstand, og hvis pendulet stoppes, vil det være i sin hvilestilling, hvor at al potentiel energi omdannes til kinetisk energi. Nu vil vi så forsøge at ændre på nogle variabler. Og hvis vi først måler svingningstiden for
lod 1, som vi kan se, har en længde på 2 meter. Se. Og den har en længde på, nu skal vi her for lod 1. Så kan vi se, at svingningstiden den ligger på 3,34. Og hvis vi så derimod tager lod 2 og måler svingningstiden, jamen så kan vi se, at når man ændrer, så kan vi se, at svingningstiden bliver 2,9. Så det vil altså sige, at når man ændrer på pendullængden, jamen så påvirkes den. Og det svarer til, at man ændrer højden for LEMO, da vi altså før snakker om potentiel energi. Så den øger simpelthen den potentielle energi. Så jo højere den er, jo længere tid tager den at omsætte til kinetisk energi. Og hvis man så forkorter pendullængden, jamen jo flere svingninger vil den så have, og dermed så øges hastigheden. Hvis vi så derimod ændrer på vægten, så har vi den på 1,30 og sætter den i gang igen. Sådan her. Og måler svingningstiden. Jamen så kan vi se, at svingningstiden ikke har nogen ændring. Så det vil altså sige, at hvis vi ændrer på vægt og amplitude, kan vi se, at det ikke påvirker svingningstiden. Så massen påvirker heller ikke, da vi snakkede om potentiel energi. Så det er altså kun, når vi snakker om pendullængden, at der sker en forskel.